Års, hvad kan jeg sige, det der, det var fuldstændig fucking hjernedød. Det er det mest vildeste job, jeg nogensinde har haft i års. Og det er allesammen jeres skyld. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I alle sammen kom på Daisy. Og gav den fucking meget gas til musik. Jeg håber, at møde jer alle sammen til sommer på alle festivalerne. Og så måske efteråret igen på Crazy Daisy års. Hvem ved, jeg har lige fået ud af, at der er en booking mere. Så måske så kommer vi igen. Men tusind tak af hele hjertet, fordi I kom på Daisy. Og jeg er stadig kongst, og nu skal jeg videre. Vi ses. Okay, Mike, we have some power.